slår Asian Games-vinderen Li Shifeng ud i første runde. Ja, det er der ikke nogen cifre, som jeg tænker, at kineserne de kan være tilfredse med. Det er ellers en god finde. Jeg tror, han har sprunget en streng. Ginting, det har han også. Skal han altså bare holde det i spil, mere eller mindre. Franskmanden, så skal det nok komme af sig selv pointet. Utroligt, så længe han kan holde den kørende, Ginting. Ja, der gik den ikke længere. Kan man sige, måske catcher han lidt mere over mod forhånden for at være klar der, ekstra klar. Så derfor var det godt ramt af Ginting. Og igen. Jeg skal forvente af ham, hvis han møder de allerbedste. Så det synes jeg ikke helt, han er blevet udfordret tilstrækkeligt af Popov. Og det er jo også klart, at er der lidt for mange følelser og andre ting i spil stadig, som gør, at man måske ikke er mentalt er helt samme sted. Her på tv-banen. Ja, jeg sidder faktisk med en fornemmelse af, at det meget ofte er Christo, der laver den her overraskelse. Anthony Ginting.